Vi skal ikke drille pigerne. Jamen, I driller altid os. Piger, I finder sådan en kollektiv ting. I alle sammen driller os alle sammen med på én gang. Først var det med, at vi kunne ikke multitaske. Og så begyndte vi på det der med, at mænd klynker, når de er syge. Det er jeres nye kæphest. Er det ikke rigtigt? Jo, faktisk. Og det går mig på helvede, fordi I har ret. Jeg ved det er rigtigt. Jamen jeg skammer mig ikke over at sige, at jeg klynker også. Altså, når jeg er syg, så er jeg har sådan helt, som om jeg har en lodderkolbe ind i halsen. Jeg kan ikke synge noget som helst, medmindre det måske var pizza. elendig er jeg. Og jeg tror, mange af jer drenge er på samme måde. Men vi skal ikke skamme os over det, for ja, vi klynker ganske vist, når vi er syge. Ja, når vi er syge. Altså i stykker. Vi klynker så ikke resten af tiden. Vi bitcher og whiner jo ikke 24/7/365 sammen med Nick og Rasmus Beer. Her. Det er jo kun derfor, I lægger mærke til, at vi klynger. Hvis I endelig holder kæft, så ved vi jo, at I fejler noget, ikke?